Altså, skal den da ikke byttes? Selvfølgelig skal den ikke det. Det ved du da også godt. Jeg har et arbejde. Jeg har bare ikke penge endnu, vel? Det sagde du også, da du blev student. Det er 3 år siden. Kom nu ikke for sent på arbejdet igen. Skal du med i byen i aften? Jo, hvad tænker du på? Bare noget bar eller noget? Nå, men det kan vi godt. Fedt, mand. Ja, 58. Skål. Hold bange. Det gør jeg. Har du noter til festen, eller hvad? Nej, jeg skal faktisk til et samtale i morgen inde på universitetet. Og så skal jeg sove hos min søster, så jeg var nødt til at tage dem med. Nå, samtale om hvad? Og mit stipendium til at læse på Cambridge. Det er faktisk det er den endelige samtale. Så hvis I godt kan lide mig, så skal jeg til England til august. Så er jeg jurist om 5 år, og advokat om 6, og der var om 12. Nå, det vidste jeg slet ikke, du ville. Du har godt nok mange planer, hva'? Ja, nej, heller ikke det. Altså, idéer, men det er ikke alle, der har planlagt hele deres liv, jo. Altså, det er ikke for at være ondt, men du har jo nærmest ikke nogen overraskelse tilbage. Ej, du skal ikke lytte til mig, altså. Hvis det er det, du vil, så er det det, du skal gøre. Jeg har også en plan. Jeg skal ind og blive virkelig fuld lige nu. Skal du med? Tak her. Ses du? Ja, så tak. Det var hyggeligt. Ja.
Tillykke med hugen. Må jeg sætte mig? Ja. En student, der ikke drikker. Jeg skal noget vigtigt senere, så det var nok ikke lige det smarteste. Ikke bare have, fordi jeg misser min bus. Der skal vel lidt mere end en misset bus til at stryge ud af kurs, hvis man har sådan en der på hovedet? Har jeg hele livet til at nå bussen? Men hvad er din bus så, om man så må sige? Altså, okay, lad mig gætte. Du skal ned og kæmpe for bjerggorillaerne i Uganda? Eller arbejde på et portugisisk børnehjem måske? Nej, det tror jeg altså ikke, jeg vil være den bedste til. Jeg skal bare læse jura. Bare. Vil du spille? Hvad er din bus så? Ja, altså at rejse. Blaffer du ved? Wow. Det må også være virkelig fedt. Bare sådan der, have friheden til at rejse lige når man vil. Ja, den frihed har alle vel. Ej, men jeg mener, for dig er det virkelig sådan fedt. Jeg har ferie, jeg pakker en taske og tager afsted. Ja, det har jeg så ikke lige fået gjort, men jo. Du har vel et eller andet vigtigt studie eller et eller andet, du ikke kan droppe? Ej, jeg kan i hvert fald ikke lige, altså, det kan jeg sgu ikke lige. Altså, hvis jeg ikke klokker i det, så skal jeg til England om en måned. Det tager 5 år mindst. Og så siger man, at de første år som advokat, det er de værste, så du skal nok ikke lige regne med mig på nogen resteplads. Okay. Men så må du også virkelig brænde for det. Altså, det er jo et godt job. Lønnen er god, og der er masser af arbejde. Ja, så vil du drømme om den store retfærdighed. Det ved jeg ikke. Jeg tænker i hvert fald, det er meget godt at komme i gang, og så går jeg ikke i stå. Ej, det var måske ikke lige den helt rigtige formulering. Man hører det egentlig tit, ikke? Men hvad mener man egentlig, altså man går i stå, når man ikke laver noget, eller når man ikke drømmer? Det er sgu et godt spørgsmål. Måske jeg svarede hverken det ene eller det andet. Og som jeg var lille, var det bare så meget nemmere. Der var det skøre ud af skolen, og så skulle jeg være skøjteprinsesse. Jeg skulle være astronaut, så det er ikke ligefrem noget, en studievejleder tager seriøst, når man siger det. Men altså, jeg ved ikke, hvad forventer man af en 6. klasse, når man spørger ham, hvad vil du være, når du bliver stor? Når jeg bliver stor, så vil jeg leve.